dinosaurus? Nej, no, okay. Det er så lige det, de der næser. Hvad hedder din snæl? Næsehorn! Tissemyrer! Rabat! Ved I hvad? Det er også lige meget med, hvad det er for en. For ved I hvad? Ved I hvad? Den ser slet ikke farlig ud. Det er ikke rigtig farlig, vel? Kom så her! Kom så her! Din tudekæs. Ha ha ha!